Ja, så er jeg på vej ud af Death Valley. Og udsigten er jo helt absurd flot. Jeg har overdrevet. Det er... Ja, det er jo et must, hvis man nogensinde er i nærheden. Så kan jeg så se, at vejen fortsætter og bare ud i en uendelighed der. Se. En udsigt. Det er for sindssygt. Det var alt. Fik I lige lov til at lyde det lidt i stillhed. Vi snakkes ved. Hej hej.